Net med flygtninge og fred bringer her anden del af optagelsen af Folketingets første behandling af borgerforslaget. Stop tilbagesendelse af syriske flygtninge til farlige og usikre forhold. Her med de resterende ordførertaler er henholdsvis Katrine Oldag, Radikale, Rosa Lund, Enhedslisten, Marcus Knuth, Konservative, Sikandar Siddiqui, Frie Grønne, Torsten Geil, Alternativ og Jens Rode, Kristendemokraterne. Den næste ordfører er fru Katrine Oldag fra Radikale Venstre. Tak, formand. Tak til ordførerne for en fremragende debat. Tak til stillerne for det her forslag. Det er fantastisk, at vi sammen kan kæmpe den her sag, at vi kan mærke os, der stadigvæk kæmper for en humanistisk udlændingepolitik i Folketinget, at der også er en folkelig opbakning derude, at befolkningen og vælgerne bider sig fast og stiller de her borgerforslag og bruger det redskab, som jo Alternativet, tak for det, engang fik indført. Jeg synes faktisk, det er enormt rart, at vi på den her måde kan bringe sager, der er borgerne nært, og som også er Radikale Venstre nært. Hjemsendelsen af syrerne er en eller stop for hjemsendelsen af syrerne er også en mærkesag for Radikale Venstre i allerhøjeste grad. Vi ser jo gang på gang, og det er jo også det, vælgerne og borgerne reagerer på, hvordan skattede medarbejdere bliver hævet ud af en arbejdsplads, hvordan ens kollega pludselig får at vide, at de ikke længere kan opholde sig i Danmark. Nede hvor jeg selv bor, der har det jo også drejet sig om medarbejdere, som har servicestillinger, for eksempel på et autoværksted, eller som produktionsarbejdere, altså hænder, som der faktisk er mangel på. Vi ser rigtig mange virksomheder ude i det, der kaldes udkendt Danmark, som har mere gavn af at benytte sig af flygtningens iver efter at arbejde, end de har gavn af at henvende sig til det lokale jobcenter eller til FOF. Undskyld, jeg prøver lige igen. Til fagforeningerne. Derfor så synes jeg jo, at der er et langt stykke hen ad vejen dyb sund fornuft i at sige stop for hjemsendelse af syriske flygtninge. Vi har også set en sag, hvordan at syrerne er så skattet, at Dansk Industri Sydsjælland har kåret årets lærling, som faktisk var en syrisk flygtning i år. Og på den måde så underminerer man jo tilliden til det politiske system og til befolkningens forståelse af, hvad der er sund fornuft og hvad der ikke er sund fornuft, når man så rent faktisk hiver tæppet væk under de her borgere, som er i gang med at bevise, at de både kan og vil. Jeg ved også godt, at der er kriminalitetsstatistikker og statistikker i hele taget, der viser, at der også er større arbejdsløshed, og der også er større kriminalitetsudsving blandt disse grupper. Men det er jo ikke noget, som vi som samfund ikke kan håndtere. Vi har i det her land den højeste vækst i 15 år. Vi har den laveste ledighed i 12 år. Vi har 110 ubesatte stillinger på tværs af sektorer. Branche efter branche, der skriger på arbejdskraft. Og så har vi en masse syriske flygtninge, som rent faktisk gerne vil have lov til at bevise, at de gerne vil blive her. Vi har også, som tidligere ordfører har nævnt, 43% af Udlændingestyrelsens kendelser omgøres i flygtningenævnet. Og det siger jo også noget om, at der ikke er sikkert i Syrien, at når man rent faktisk individuelt vurderer de her flygtninges sager, så bliver man nødt til at omgøre dem. Men alligevel skal man lige jage dem et skræk i livet og sørge for, at de bliver godt og grundigt psykisk rystet, således at det muligvis holder sig svært for dem at komme tilbage og genoptage det liv, de egentlig var i gang med. Vi har heller ikke nogen aftale med Assad styre, så det faktisk så ender de hjemsendte på udrejsecenter, hvor de så kan sidde og kigge ind i væggen. Og i det hele taget, så oplever vi bare i Radikale Venstre, at vi har den ene blindgyde efter den anden på det her område. Det er en blindgyde for de syriske flygtninge. Det er en blindgyde for et asylsystem, som vi stadigvæk ikke har fundet den bedste løsning på. Vi vil også gerne være med til at finde en konstruktiv løsning her i Radikale Venstre. Men det her, det er bare ikke sund fornuft. Så lige nu og her, og det som det her borgerforslag lægger op til så fremragende, det er stop nu for de hjemsendelser. Således at de syriske flygtninge i Danmark har en mulighed for at bevise, at de kan og vil. Og så kan vi tage stilling til det, når hvis Syrien bliver sikkert, når hvis vi får en hjemrejseaftale, eller når vi kommer derhen, hvor de syriske flygtninge reelt har været her så lang tid, at de begynder at kunne søge permanent ophold og komme ind eller blive her på andre ordninger. Så summa summarum, Radikale Venstre er super glad for det her borgerforslag, og vi stemmer naturligvis for. Tak for det. Der er flere korte bemærkninger. Den første til hr. Jens Rode.
Tak for det. Jeg synes, det var også en fremragende tale, fru Katrine Oldag holder her. Jeg ved ikke, om jeg egentlig bryder mig om den der sund fornuft-terminologi, men det er jo så mere en smagsag, fordi jeg mener, at mere det her handler om menneskesyn og nogle etiske fordringer, og ikke sådan en eller anden nytteværdi i forhold til dansk erhvervsliv. Men fint nok, alle argumenter tæller i den her sag, så lad os bare tage det med. Jeg vil gerne spørge Radikale Venstre, hvad partiets politik er på begrebet midlertidighed, altså midlertidig ophold. Partiet har jo selv været med til at legitimere midlertidig ophold. Hvad er partiets nuværende position på det, ud fra den lære, man har måttet drage af hjemsendelserne af syrerne? Værsgo. Tak for spørgsmålet og for muligheden for at besvare det. Vi er modstandere af 7-3, som jeg udmærket godt ved, at vi selv har været med til at indføre på det tidspunkt, hvor vi i 2015 stod med tusindvis af syriske flygtninge. Men vi så rigtig gerne 7-3, altså loven om midlertidighed, ophævet. Ja. Værsgo, spørgeren. Og så kommer det spørgsmål, som fru Katrine Oldag jo godt næsten selv kan formulere. Men jeg kommer til at stille det hver eneste gang, og jeg håber på bedre svar hver eneste gang. Hvordan i alverden kunne man så undlade at støtte os, da vi i forhandlingskredsen omkring afghanerne sagde, at man må tage et opgør med midlertidigt ophold og give permanent ophold, så man ikke sætter folks liv på hold? Værsgo. Så vil jeg prøve at svare bedre den her gang, end sidste ordføreren spurgte. Fordi hvis vi nu dengang havde lavet en særlov til syrerne, som vi har gjort den her gang til afghanerne, så havde syrerne også dengang faktisk haft mulighed for at kunne søge over på vores almindelige asylordning dengang. Så havde de i dag givetvis været bedre stillet, end de er nu, hvor de er blevet tvunget ind i den her 7-3'er, altså loven om midlertidighed. Næste kort bemærkning er til hr. Marcus Knuth, Det Konservative Folkeparti. Tak. Jeg vil egentlig bare høre ordføreren, om ordføreren er bekendt med de meget, meget store antal syrere, der frivilligt rejser tilbage til Syrien fra landene omkring Syrien. Det gælder også rigtig mange syrere, der rejser til Europa, som nu begynder at rejse tilbage til Syrien, fordi forholdene er så forbedret. Ministeren bekræftede et tal langt over 100 årligt, der rejser frivilligt fra Danmark tilbage til Syrien. Og måske ordføreren kunne forklare, hvorfor ordføreren selv tror, det er. Værsgo. Ja, de tal får vi jo oplyst gang på gang, hvor mange der frivilligt rejser hjem. Men ministeren kunne jo for eksempel heller ikke svare på, om der reelt er sikkerhed, når at flygtningene vender hjem. Og vi får de her rapporter fra diverse menneskerettighedsorganisationer, som jo påviser og beviser gang på gang, at der er taler om tilfældige arrestationer, om voldtægter, mennesker, der forsvinder, som er kommet tilbage og bliver betragtet som spioner, som bliver betragtet som forrædere. Så for os at se, der er de her rapporter, altså at nogen frivilligt rejser hjem med penge i ryggen og håber på det bedste, er jo ikke ens lydende med, eller beviser jo ikke, at Syrien er sikkert. Værsgo, spørgeren. Lad mig prøve at komme det lidt nærmere. Som ministeren sagde, det er langt over 100, der hvert år rejser tilbage fra Danmark. Har ordføreren hørt bare et eneste eksempel på, at de mennesker skulle have været rejst tilbage og blevet smidt i fængsel, eller blevet behandlet dårligt, eller andet? Værsgo. De rapporter, der kommer fra menneskerettighedsorganisationerne, når vi taler med dem, de er jo anonymiseret. Så det er meget vanskeligt at se, hvem er det egentlig, de har talt med. Er det lige præcis en, der er kommet fra Danmark med penge i ryggen? Så det der med at sige specifikt, det taler om den mand eller den kvinde, det kan vi ikke komme nærmere. Næste kort bemærkning er til fru Rosa Lund. Værsgo. Tak for det. Jamen, jeg vil egentlig bare sige tak til Radikale Venstres ordfører for at sparke lidt håb ind i udlændingedebatten. Fordi Radikale Venstre er jo beviset på, at man godt kan ændre holdning i udlændingepolitikken. Er beviset på, at det godt kan lykkes at få partier til at ændre holdning til den her paragraf. For det har Radikale Venstre gjort, og det er jeg virkelig glad for. Både sådan helt konkret, reelt politisk, men jeg er også glad for det, fordi det jo betyder, at det kan lykkes at rykke partiers holdning til det her. Og det har vi tænkt os at blive ved med at forsøge i Enhedslisten, og vi er glade for, at vi nu igen, vil jeg sige, spiller på hold med Radikale Venstre.
Værsgo, ordføreren. Det er nemlig ingen skam at skifte holdning, og det tænker jeg også, at der er mange, der kunne lade. Godt. Tak til den radikale ordfører. Der er ikke flere kort bemærkninger. Næste ordfører er fru Rosa Lund. For ordet og for borgerforslaget ikke mindst. Jeg vil gerne starte med at sige, at vi i Enhedslisten er enige med de over 56.000 danskere, som har skrevet under på det her borgerforslag. Enhedslisten bakker fuldstændig op om borgerforslaget, og vi håber inderligt, inderligt, at andre partier også vil tænke sig om en ekstra gang. For det her, det handler ikke bare om politiske markeringer i pressen eller på sociale medier. Det her handler for Enhedslisten om at skabe tryghed for nogle af de mennesker i Danmark, der er allermest udsatte og lever i frygt for, hvad deres fremtid vil bringe. I 1951, det vil sige for 70 år siden, der var Danmark en af de første lande, som skrev under på FN's flygtningekonvention. Inden da, der havde verden set ufattelige lidelser og oplevet, hvad konsekvenserne kan være, når folk er nødt til at flygte fra deres hjemland, blot for at opdage, at andre lande ignorerer deres bøn om hjælp. Desværre var Danmark ikke meget bedre selv og afviste jøder på flugt fra Tyskland helt frem til 1943. Det er jo på den historiske baggrund, at flygtningekonventionen blev skabt. Og Danmark var som sagt blandt de første til at skrive under på den og skrive under på, at mennesker på flugt skal have ret til at søge asyl, og at dem, der får asyl, skal have mulighed for at integrere sig og føle sig sikre i deres nye land. I det seneste år, der har vi jo igen og igen hørt her fra den talerstol, jeg står på nu, at Danmark bliver overrendt af asylansøgere. Det er blevet gentaget så mange gange, at det virker som om, at alle bare tager for givet, at det er sandt. Og igen og igen er det blevet brugt som argument for, at Danmark er nødt til at være så hårde som overhovedet muligt på udlændingepolitikken. Men selvom der nok er mange i salen her, som ikke ønsker at tale om det, så er sandheden jo, at der aldrig før har været så få, der søger asyl i Danmark, som der er lige nu. Så er det simpelthen ikke rigtigt, når der igen og igen bliver sagt, at Danmark er overrendt med asylansøgere. Skelnen mellem flygtningen og sikkerhedsvurderingen, det er også noget, som tidligere ordfører har været inde på, og vi har snakket om det her i salen også, den sikkerhedsvurdering, der bliver lavet af Syrien. Det fremgår jo af flygtningekonventionen, at mennesker på flugt kan ske at få inddraget deres opholdstilladelse, når der er sket fundamentale og stabile og varige ændringer i deres hjemland. Det betyder, at personer, der er i Danmark, får opholdstilladelse efter flygtningekonventionen, det vil sige udlændingelovens paragraf 7 stykke 1 eller paragraf 8 stykke 1, de kan først risikere at få deres opholdstilladelse inddraget, når der grundlæggende set er sket forandringer i deres hjemland. I pressen så ser man også tit politikere, her iblandt ministeren, socialdemokratiske ordfører, udtale, at flygtningen kun kan sendes tilbage til deres hjemland, hvis flygtningenævnet vurderer, at der er sikkert. Men sådan er virkeligheden bare ikke. For i 2015, der vedtog SR-regeringen sammen med Blå Blok et lovforslag, som betyder, at der nu skal skelnes mellem de flygtninge, som har asyl efter flygtningekonventionen på den ene side, og de flygtninge, som har asyl på baggrund af især den europæiske menneskerettighedskonvention på den anden side. Dem, der ikke har asyl på baggrund af flygtningekonventionen, og som ikke vurderes som individuelt forfulgte, men dog stadig er i enormt stor fare, for ellers så havde de jo aldrig flygtet, og ellers havde de aldrig fået asyl, de kan nu sendes ud af Danmark, selvom der ikke er sikkert i deres hjemland. Faktisk så kan de sendes ud, hvis bare der er sket en lille bitte forbedring af forholdene i hjemlandet. Også selvom forholdene fortsat er, og jeg citerer, alvorlige og må betegnes som skrøbelige og uforudsigelige. Helt konkret så er det det, der betyder, at Danmark som et af de eneste lande, vi normalt sammenligner os med, nu giver afslag til syriske flygtninge. Helt konkret så betyder det jo, at syriske familier bliver adskilt. Helt konkret så betyder det, at syriske familier de sidder på udrejsecentre. Helt konkret betyder det, at syriske familier, som er i Danmark, bliver skilt ad, fordi vi har lavet en politik, som ikke længere
er i overensstemmelse med det, vi har stået på i rigtig mange år, som et af de første lande, der underskrev flygtningekonventionen. Enhedslisten bakker meget, meget varmt op om det her borgerforslag, og endnu en gang vil jeg gerne sige tak til dem, der har stillet det, og alle dem, der har skrevet under på det. Enhedslisten støtter forslaget. Tak for det. Der er en kort bemærkning fra hr. Jens Rohde. Værsgo. Uden historien går vi i grassat. Sådan skriver Gregers Stjernen Holmfeldt i tredje bind af sin Danmarks krønike. Det kom jeg bare til at tænke på, da fru Rosa Lund holdt sin tale her. Tusind tak for at oprise historien. Tusind tak for Rosa Lunds aldrig svigtende stemme og aldrig svigtende indignation på det her område. Det giver håb, også når jeg kigger rundt i salen. Og trods alt både ser og lytter til, hvor mange stemmer der faktisk er på den linje, som fru Rosa Lund jo lister op her. Så det er bare en kvittering derfor. Værsgo. Tusind tak for det, hr. Jens Rohde. Jeg tror, hr. Jens Rohde, ligesom jeg selv kender den følelse, at man nogle gange føler sig sådan lidt alene i den her debat. Så det er bare rigtig dejligt, synes jeg, at vi bliver flere og flere. Tak til Enhedslistens ordfører. Der er ikke flere kort bemærkninger. Den næste taler er hr. Markus Knuth fra Det Konservative Folkeparti. Værsgo, en afluset talerstol. Mange tak til formanden og til Enhedslisten. Vi i Det Konservative Folkeparti har det forholdsvis klare synspunkt, at man som flygtning selvfølgelig skal vende tilbage til sit hjemland, når vores myndigheder vurderer, at det er forsvarligt. Asyl er jo nu engang en midlertidig status. Man får beskyttelse i det her tilfælde i Danmark, indtil det er forsvarligt at vende hjem igen. Hvis vi fraviger det princip, jamen så risikerer vi, at asyl udvikler sig til en fast-track-ordning til permanent ophold og måske sågar dansk statsborgerskab. Derudover mener vi, at man som en person, der har fået midlertidig beskyttelse i Danmark, bør rejse hjem og genopbygge sit land, når det er forsvarligt. Derudover vil vi også gerne lige slå fast, det er altså udlændingemyndighederne i Danmark, der vurderer, om det er sikkert at vende tilbage til sit hjemland. Det er ikke noget, vi sidder med et landkort her i Folketinget og peger på, og det synes jeg heller ikke, at det skal være. Men det er jo rent faktisk lidt det her beslutningsforslag ligger op til. Lige nu vurderer vores udlændingemyndigheder i forhold til Syrien, jamen der er det de overordnede forhold i Damaskus og Rif Damaskus på en udvikling, som man godt kan tage tilbage dertil. Og det synes vi ikke, at vi skal sidde her i Folketinget og blande os i. Derudover, som ministeren bekræftede for ikke så lang tid siden, er der allerede rigtig mange fra Syrien, der har haft ophold i Danmark, der frivilligt med hjælp fra Danmark rejser tilbage til Syrien, blandt andet med repatrieringsordningen. Det, som jeg nævnte før, sker også fra nærområderne og rundt omkring andre lande i Europa. De syrere, som ikke længere har krav på ophold i Danmark, de bør selvfølgelig også rejse tilbage. Ellers undergraver vi hele formålet med asylsystemet, og vi risikerer, at Danmark bliver en asylmagnet igen. Derfor, som jeg også gjorde nede fra min stol før, opfordrer jeg udlændingeministeren til at gøre mest muligt for, at de mennesker, som ikke længere har et opholdskrav i Danmark, skal tilbage til deres hjemland, uagtet om man kommer fra Syrien eller andre steder. Konservative kan ikke støtte forslaget. Tak. Der er en kort bemærkning fra hr. Jens Rohde. Værsgo. Er det konservatives holdning, at Assad skal få en krigsforbryderdomstol? Værsgod. Det er sådan set ikke det, vi diskuterer her. Hvis det er sådan, man har begået krigsforbrydelser, så skal man selvfølgelig få en krigsforbryderdomstol. Det, vi diskuterer her lige nu, det håber jeg også, at formanden kan bekræfte mig i, det er et beslutningsforslag, der handler om, hvorvidt at vi skal sende syrere, der ikke længere har ophold i Danmark, tilbage til Syrien. Værsgo, spørgeren. Jo, men bagtæppet er jo sådan set vigtigt. Altså, vi er nødt til at finde ud af, hvad det er for en spilleplade, vi diskuterer på. Og derfor synes jeg sådan set også, at spørgsmålet er relevant, ligesom jeg har stillet det til ministeren. Altså, når man nu synes, at de skal hjem og bygge deres land op, og man mener, at det er forsvarligt, så må man også kunne give et svar på, om man synes, at Assad skal få en krigsforbryderdomstol, og man så har tillid til det styre, der er i Syrien, som disse mennesker skal bygge deres land op på. Værsgo. Jamen, der vil jeg faktisk bakke ministeren op i det, ministeren sagde før. Altså, vi anerkender jo slet ikke Assad. Altså, det tror jeg sådan set er meget åbenlyst, men det er jo ikke det samme, som vores myndigheder ikke godt kan vurdere,
at det godt kan være sikkert at være eller opholde sig i landet. Det er jo ikke sådan så, at det at anerkende regime er det samme, som at der er 100% krig eller 100% ikke krig. Det er jo to vidt forskellige ting. Og det vi diskuterer her, det er, hvorvidt forholdene i hele eller dele af Syrien, i det her tilfælde dele af Syrien, er vurderet af vores udlændingemyndigheder, som sikrer at tage tilbage til, og det er jo altså det, vores myndigheder gør. Tak til den konservative ordfører. Der er ikke flere korte bemærkninger. Den næste ordfører er hr. Sikander Siddique. Tak for ordet, formand. Først og fremmest vil jeg gerne starte med at sige tak til forslagsstillerne, og tak til de 56.000, over 50.000 borgere, der har stemt for det her forslag, og giver os mulighed for at diskutere det her meget vigtige forslag. Lad mig starte med at sige, at Frie Grønne bakker fuldstændigt op om forslaget. Vi er helt enige, og vi håber, at det her forslag og den videre behandling kan være med til at skabe den forandring, der er brug for på flygtninge- og udlændingeområdet. For den her paragraf, som vi taler om, den bliver gang på gang brugt til at legitimere de umenneskelige forhold, vi udsætter lige nu vores syriske flygtninge og også andre flygtninge for. Vi burde slet ikke have en lov i Danmark, der giver mulighed for, at vi kan sende flygtninge tilbage til Syrien i den nuværende situation. Vi skal altså gå op med midlertidighedsprincippet. Vi skal acceptere, at flere flygtninge i vores samfund, for der kommer flere af dem. Det er skamfuldt, at Danmark har lukket deres grænser på denne måde, specielt når vi er så velhavende et land. Vi er det eneste land i Europa, der har valgt at indrette vores lovgivning på denne måde og sender folk tilbage til Syrien. Flygtninge er mennesker i nød, og de har en plads i vores samfund. Det skal de i hvert fald have. Vi skal løfte vores ansvar, selvom vi er en lille nation. Og helt grundlæggende skal vi sikre levevilkårene for dem, der allerede er her. Man skal kunne leve i Danmark uden frygt for at blive sendt tilbage til død, ødelæggelse og krig. Når man fra myndighedernes og regeringens side anerkender, at man sender folk tilbage til skrøbelige og uforudsigelige tilstand, så er der altså noget galt med lovgivningen. Og derfor mener vi også i Frie Grønne, at forsigtighedsprincippet ikke er nok. Vi bliver nødt til at lægge vores kurs om. Vi bliver nødt til at sikre, at de syriske flygtninge ikke ryger tilbage til bødlen, til diktatoren Assad. Og vi bliver nødt til at respektere og acceptere, at der nu er stille, forsigtigt, men sikkert ved at være flere og flere borgere i Danmark, som ønsker at tage et opgør med den her inhumane flygtningepolitik. Så Frie Grønne bakker fuldstændig op om forslaget og opfordrer også regeringen til at støtte op om forslaget. Tak for ordet. Tak til de Frie Grønnes ordfører. Der er ikke nogen kort bemærkninger. Så er den næste taler hr. Torsten Gejl fra Alternativet. Tak, formand. Jeg synes, at den her debat den viser et stort dilemma. Og dilemmaet handler om, hvad man gør, når lovgivning faktisk understøtter handlinger, som er uanstændige. Hvad gør man, når lovgivning tillader, at man sender syrerne tilbage til en virkelighed, som ifølge Amnesty International ikke er sikker? Altså, det er vel uanstændigt at sende mennesker tilbage til Syrien, når så stor og stærk en NGO, som Amnesty International, så tydeligt siger, de er ikke i sikkerhed. Og alligevel så giver loven mulighed for det. Det er et dilemma, som over 50.000 borgere har sikret, at vi tog op i, her i Folketinget i dag. Og tak for det. I Alternativet, der er vi ikke i tvivl. Værdighed og anstændighed står forrest i alle livets spørgsmål. Og hvis lovgivningen tillader uanstændighed, så skal man ikke anvende den. Desværre er der meget lovgivning, der er blevet udviklet på det her område i det her land igennem de sidste år, som tillader uanstændighed. Det er endda blevet fejret med kage. Nu er det sådan, at blandt andet hr. Sikander Siddique har forsøgt at løfte den her debat op i et lidt mere overordnet niveau her i dag. Altså, hvad gør støttepartierne i længden ved, at en regering på den her måde
laver handlinger, som i hvert fald efter min mening er uanstændige, og som jeg også hører støttepartierne protestere imod. Og der en ting er jo at snakke om at vælte en regering. Nu ved jeg godt, at det er irriterende, når små partier begynder at råde støttepartier til sig ansvar for at sikre, at vi i hvert fald ikke har en borgerlig regering. Så jeg prøver at sige det her på en uirriterende måde. Kan der være en anden vej? Altså, dengang vi fik den her regering, der havde jeg egentlig håbet, at vi i løbet af nogle år ville se, at SF og Enhedslisten og de radikale trådte ind i regeringen. Jeg havde glædet mig til grønne ministre fra de røde partier og fra radikale. Nogle gange er jeg meget uenig med de partier, men jeg er sikker på, at det ville have været en forbedring med røde minister i de grønne ministerier, for eksempel. I min analyse, nu ved jeg jo ikke, hvad der sker inde i maskinrummet, så tætter jeg jo ikke på regeringen. Men min analyse er, at en af de ting, der afholder støttepartierne fra at kunne gå i regering, er jo det her. Altså, hvordan kan man gå ind i en regering med den her indvandrerpolitik, flygtninge-indvandrerpolitik? Det må jo være et kæmpe stort dilemma. Så mit lille inspiration til den diskussion, der jo garanteret er, og som jeg hørte fortsat er, blandt støttepartierne om, hvordan man dem op for sådan noget her, det er måske at lave en musketeriet, der hedder, nu går vi ind i regeringen. Vi kæmper selvfølgelig imod de her uretfærdigheder. Vi skal nok lade være med at angribe jer for det, fra alternativet. Og så tager man ministerposter på de grønne områder blandt andet. Ja, vi stiller gerne Franciske Rosenkildes råd, hvis det skulle være. Hun har været kulturborgmester i København, og der er meget mere erfaring end mange af de helt unge socialdemokrater, der fik ministerposter. Som i øvrigt har klaret sig rigtig godt, efter min mening. Jeg er ikke altid enig med dem, men rent teknisk. Så det skal være mit lille indspark. Hvor ville det være skønt, hvis man kunne lave en borgfred, der gjorde, at på trods af den her forfærdelige indvandrerpolitik, der kunne støttepartierne komme ind og få ministerposter og skabe værdi, for eksempel på det grønne område. Det var mit lille inspiration til den debat. Tilbage til borgerforslaget vil jeg bare sige tak til forslagsstillerne om, at I har sikret, at den her debat kommer op i Folketinget. Det er klart, at det er svært at vriste regeringen ud af det spor, som indvandrer flygtningepolitikken svært taget. Men jo mere det kommer op, jo mere vi diskuterer det, jo mere vi blotlægger det, jo mere vi lyser på det, jo mere vil anstændigheden forhåbentlig vinde indpas. Alternativet stemmer for borgerforslaget. Tak for mig. Tak. Der er en enkelt kort bemærkning fra hr. Marcus Knuth. Værsgo. Det var en meget interessant ordførertale. Tak for det. Jeg skal bare lige være helt sikker på, at jeg forstår det rigtigt, at partiet Alternativet opfordrer Radikale Venstre og SF til at gå ind i regeringen og acceptere den udlændingepolitik, der bliver ført, som ikke er lige så stram som den, vi gerne vil føre, men som trods alt er nogenlunde fornuftig lille på nogle punkter. Altså opfordrer Alternativet, SF og Radikale Venstre til at bakke op. Og det betyder, at hvis man går ind i regeringen, så stemmer man jo ens om regeringens udlændingepolitik. Også gerne Enhedslisten, men jeg er sikker på, at det vil skabe værdi også på det her punkt, fordi at man så fik en chance for at kæmpe på de indre linjer mod den her indvandrerpolitik. Godt. Mange tak til hr. Torsten Gejl fra Alternativet. Den næste ordfører er Jens Rode fra Kristendemokraterne. Værsgo. Jeg tror simpelthen ikke, hr. Torsten Gejl, at det er viljen, der mangler i støttepartierne. Ikke meget bekendt til at gå i regering. Problemet er, at man nok snarere man ikke er inviteret. Og det er jo ikke nogen skam ikke at komme til festen, hvis man ikke er inviteret. Men måske der kan ændres på det. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at se ud for os andre. Hvis vi kigger over på den borgerlige fløj, KD er jo et borgerligt parti og har et borgerligt udgangspunkt. Og der må jeg jo så erkende, at der står man godt nok meget alene med det humanistiske synspunkt. Og jo helt alene i støtten til det her selvfølgelige borgerforslag. For det burde være selvfølgeligt, at vores politik var sådan. Men som Henrik Ibsen skriver i en folkefjende, Dr. Stockmanns sidste ord i 5. akt, den der står ene, står stærkest her i verden, og så må man jo så kæmpe sine kampe derfra.
Så der kan man godt en gang imellem føle en lille smule afmagt, men jeg kan jo så blive stærkt begejstret og optændt af håb, når jeg rent faktisk hører, hvor mange stemmer der her i salen ventilerer de synspunkter, der ligger på linje med det borgerforslag, som vi har her i dag. Og så var det, jeg tænkte, kunne vi ikke bare lave den regel, at dem, der er i salen, udgør flertallet? Vi kan bare gøre det midlertidigt. Så havde vi jo flertallet for at støtte borgerforslaget i dag. Herude i vores gadekryds, ude på vejene, der opsætter man overalt efterhånden sådan nogle sekundtællere, så vi ved, hvornår vores liv ikke længere er på hold, hvornår vi kan få lov til at gå over fodgængerfeltet. Det gør man, fordi det er med til at øge trafiksikkerheden. Al den stund, at man ved, at folk bliver stresset over ikke at vide, hvor lang tid de skal vente. Her taler vi 30 sekunder, 45 sekunder, minut måske. Det gør vi for vores egen skyld. Og samtidig, så sætter vi andre menneskers liv på hold i årevis på ubestemt tid. Jeg er nødt til at sige, jeg ved ikke, om man må bruge det udtryk for Folketingets talerstol, men jeg synes simpelthen, det er perverst. Det er dybt problematisk ud fra et menneskeligt synspunkt, ud fra den etiske fordring, som også er blevet italesat heroppe fra, nemlig anstændighed, ordentlighed, almindelig værdighed, menneskelig respekt over for mennesker, der er flygtet fra noget, som vi jo alle sammen her er enige om, er et rædselsregime. Og jeg kan simpelthen ikke forstå, at man kan mene, at man ikke vil anerkende Assad-styret. Nogle er meget eksplicit om, at han skal få en krigsforbryderdomstol, og andre er lidt mere tøvende omkring det. Personligt mener jeg helt klart, at han skal få en krigsforbryderdomstol. Og så siger man samtidig, at man kan sende mennesker tilbage til det styre, som de er flygtet fra, og som vi ikke vil anerkende. Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Det giver ikke nogen logisk mening. Og burde ikke give nogen logisk mening for nogen, uanset, hr. Marcus Knuth, hvilken udlændingepolitik man så ellers står for. Jeg forstår det simpelthen ikke. Som jeg nævnte, så skriver Gregers Dirken Holmfeldt, at uden historien går vi græssat. Ja. Og det gør vi også, når vi så skal høre, at hvis ikke vi tager de her initiativer, og hvis ikke vi fører den politik, vi gør, så bliver vi overrendt. Jeg vil bare lige til den ting minde om, at sådan sagde man også, da jeg var barn i 70'erne. Dengang var der 78% af verdens fordrevne og flygtninge, der opholdt sig i nærområderne. I dag, der er det 88. Det tal, synes jeg godt, man lige kan tage med i historien. Vi bakker naturligvis hele hjertet op om dette borgerforslag. Tak for det. Tak til ordføreren. Der er en række korte bemærkninger til ordføreren, og det er først til fru Kathrine Olldag, Radikale Venstre. Værsgo. Tak for det, og tak for en glimrende tale. Der er jo som regel altid svung på, når ordføreren er på stolen. Og jeg bemærker jo også både ordførerens forskellige udmeldinger forskellige steder, at ordføreren har fået en meget sådan kristen og blød og humanistisk medfølende tilgang, blandt andet til udlændingepolitik. Men det havde ordføreren jo sådan set også allerede dengang, ordføreren var medlem af Venstre. Og en af grundene til, at ordføreren skiftede til Radikale Venstre, var jo netop på grund af udlændingepolitikken. Hvordan, og nu lægger ordføreren selv op til det ved at lægge ud med at tale om parlamentarik, hvordan kan ordføreren så forsvare, at kristendemokraterne støtter blå blok, når det nu er sådan, at den samlede blå blok til hver en tid vil stemme imod sådan en type forslag, som vi har her? Ordføreren?
Ja, men det er jo den samme problematik, som fru Kathrine Olldag sidder i, og jeg har jo selv deltaget på radikale gruppemøder og oplevet, hvor stor frustrationen er over den faktiske situation. Men igen, der er jo kun én ting at gøre, det er at kæmpe fra det standpunkt og fra det sted, hvor man står. Jeg mener ikke, at man, fordi man er borgerlig, behøver at medbringe det, jeg oplever som en ufattelig kynisme og en offring af gode, borgerlige, liberale værdier på magtens alter. Det anerkender jeg simpelthen ikke. Og jeg tror jo på, at jo flere stemmer, der ventilerer, også blandt borgerlige, at det her, det mener vi grundlæggende er forkert, jo stærkere bliver vi sammen på midten. Og forhåbentlig kan vi være med til at trække noget den anden vej. Og vi skal jo så være dem, der sikrer, at en kommende borgerlig regering ikke regeres på baggrund af en afhængighed, der hedder Nye Borgerlige og Dansk Folkeparti. Og det kan jeg også garantere for, at det kommer vi heller ikke til at støtte eller legitimere. Det er 100% sikkert. Fru Kathrine Olldag. Hr. Jens Rode og Kristendemokraterne har jo virkelig i sagens bogstaveligste, eller i ordets bogstaveligste forstand, påtaget sig en ur af jeres post. Ved det at være det udlændingepolitiske bolværk op imod den side af salen. Radikale Venstre har trods alt aldrig nogensinde erklæret, at vi vil støtte en borgerlig regering, med mindre at der kommer nogle udlændingepolitiske indrømmelser. Så jeg håber selvfølgelig også naturligvis, at Kristendemokraterne vil stille nogle krav til Blå Blok, hvis de skal støtte op. Så kan ordføreren måske allerede i dag blotlægge, hvad er det for et krav, Kristendemokraterne har med til en blå regering, hvis det er sådan, at I skal støtte op. Undskyld, hvis partiet skal støtte op. Ordføreren? Ej, det vil nok være lidt voldsomt at bruge 30 sekunder lige til at smide et forhandlingsmandat op. Men vi har jo sagt meget klart, at vi kommer til at stille det krav, eller den opgave til en kommende statsministerkandidat for det borgerlige Danmark, at der skal arbejdes hen over midten. Man må gerne også, altså vi udelukker sådan set ikke nogen på forhånd, men afhængighed af Nye Borgerlige og DF, det er et fuldstændig no-go fra vores side. Og grund til, at jeg siger det så klart, det er, at jeg jo Venstre har oplevet, hvordan det er at leve på afhængighed af Dansk Folkeparti, og hvordan det er med til at trække et parti og midterpositionen længere og længere og længere ud mod højre, desværre ofte uden man selv opdager det. Næste kort bemærkning er til hr. Marcus Knuth, Konservativ Folkeparti. Værsgo. Tak. Jamen, jeg vil egentlig bare høre hr. Jens Rode, om hr. Jens Rode har tillid til de danske udlændingemyndigheder. De sidder jo netop på objektiv basis og kigger på, hvilke dele af lande og områder rundt omkring i verden, at det er forsvarligt at sende folk tilbage til. Men det her Jens Rode jo forsøger at gøre her, det er at lave en anden form for politisering af den proces. At det er her Sikander Siddiq og Jens Rode og mig, der skal sidde med et landkort og sige, ja, men det der er sikkert, og det der og jeg har også talt med nogen. Så helt ærligt, stoler her Jens Rode på de danske udlændingemyndigheder? Hvorfor? Ah, Markus Knuth, det var lidt af en stråmand at lave det her. Det har jeg faktisk ikke gjort. Jeg har slet ikke talt om de danske udlændingemyndigheder. Jeg synes måske, det er lidt, hvis vi endelig skal tale om det, spektakulært, at man for eksempel beslutter sig for at vurdere, at Somalia er et sikkert sted at opholde sig, når man gør det fra en lufthavn, som man får at vide, man ikke kan forlade, og så bygger sine vurderinger derudfra. Men lad det nu ligge. Det er slet ikke udlændingemyndighedernes forvaltning af loven, som jeg angriber her. Det er loven. Jeg er simpelthen fundamentalt imod midlertidighed. Og hvis hr. Marcus Knuth ville læse, apropos historien, ikke den tyske filosof, som jeg jo ofte har nævnt, Arndt, ikke Isabella Arndt, men så ville hr. Marcus Knuth også vide, hvad det er, det gør ved mennesker at blive sat på hold i deres liv og føle, at de ikke har en plads i verden. Hr. Marcus Knuth.
Det er jo interessant, fordi når nu vi taler om historie, hvis vi bare kigger for nogle få år siden, var jeg i Malmø sammen med Sofie Carsten Nielsen. Det var under det efter, hvor der kom rigtig, rigtig mange asylansøgere til både Danmark og Sverige. Og der talte jeg med en viceborgmester derovre i Sverige. Dengang gav man nemlig ikke midlertidig ophold. Alle fik bare permanent ophold. Og så spurgte jeg, hvorfor det? Jamen, det var jo administrativt nemmere. Hvordan synes her Jens Rode lige, det gik med Sverige, da de bare udstedte opholdstilladelser, der ikke var midlertidige? Ordføren. Men alt det afhænger jo af, hvad det er for en ramme, man sætter op, og hvilke krav, man stiller til det. Jeg er bare fundamentalt imod, at man sætter menneskers liv på hold og siger, nu kan du vente her i x antal år. Vi ved ikke, hvor lang tid det er. Og når det engang er i orden, og vi vurderer, at det er i orden, og at der er sikkert, så sender vi dig tilbage. Og vi er sådan set ligeglade med, om det stadigvæk er Assad, der sidder ved styret. Hvis vi vurderer, at det er sikkert, så vurderer vi, at det er sikkert. Altså. Jeg er simpelthen nødt til at sige, at jeg forstår det ikke. Jeg forstår det simpelthen ikke. Den næste korte bemærkning er til hr. Sikander Siddig, Frie Grønne. Værsgod. Men nu brugte hr. Jens Rode en del af sine replikker til at rose de andre ordfører. Og så tænkte jeg, så er det altså på plads, at jeg også lige tager en replik for at rose hr. Jens Rode. For det er utroligt forfriskende, som er utroligt forfriskende at mærke en borgerlig stemme og høre en borgerlig stemme tale så varmt og ordentligt for en fair flygtning- og udlændingepolitik. Jeg ved simpelthen ikke, hvad hr. Jens Rode har spist til morgenmad, men altså, det er utrolig, utrolig befriende og forfriskende at høre en borgerlig stemme for, at tale så tydeligt for menneskelige forhold, for det har vi manglet herinde de sidste 20 år. Så for Frie Grønne vil jeg bare gerne sige tusind tak til Kristendemokraterne. Der er nye tider på vej. Hvorfor? Tak for det. Lad os håbe, at der er nye tider på vej. Og vi kan i hvert fald være 100% sikre på, at hvis vi ikke samler stemmerne, og det er jo på begge sider af det politiske spektrum, hvis vi ikke samler stemmerne og ventilerer de her synspunkter, så er der ikke nye tider. Så kommer der ikke nye tider. De kommer ikke af sig selv. Og derfor er det jo en fornøjelse at stå i salen i dag. Godt nok i afmagt at konstatere, at der er et massivt flertal i Folketinget, som jo ikke deler vores synspunkter, men at der faktisk er mange stemmer, der synes, at det er den største selvfølgelighed, at man stemmer for det borgerforslag her i dag. Tak til hr. Jens Rode. Der er ikke flere korte bemærkninger til ordføreren, og da der ikke er flere, der har bedt om ordet, så er forhandlingen sluttet. Og jeg foreslår, at borgerforslaget her henvises til Udlændinge- og Integrationsudvalget, og hvis ingen gør indsigelse, så betragter jeg det som vedtaget. Det er vedtaget. Her er man slut på anden del af reportagen fra Folketingets første behandling af borgerforslaget Stop hjemsendelsen af flygtninge til farlige usikre forhold, som blev optaget den 17. december 2021. Optagelsen kan også høres som podcast på netmediet Flygtninge og Freds hjemmeside flygtningeogfred.dk, som også kan tilgås fra mobilens podcast-app og på YouTube. Man søger bare på Flygtninge og Fred. På flygtningeogfred.dk kan man også læse mere om forslagene, og der er links, og man kan kommentere, og man kan tegne abonnement på Flygtninge og Freds fremtidige udsendelser, eller man kan gå ind og høre andre relevante udsendelser på Flygtninge og Fred.